Jeg har fået en mail, der handler om en kat, der er 16 plus år gammel. Hende, der spørger, skriver, at katten pludselig har fået to forskellige størrelse pupiller, og katten er begyndt at gå ind i ting. Og det er desværre ofte en ret alvorlig affære, når vi snakker om ældre katte. Der findes flere forskellige diagnoser, der kan gøre, at katte kan få forskellige størrelse pupiller, men når vi kommer op over 10-12 år, så begynder jeg straks at tænke på højt blodtryk. Det er en af de mere almindelige ting, vi ser hos ældre katte, og det er en af de mest almindelige forklaringer på, at katte lige pludselig får forskellige størrelse pupiller. Det der sker, det er, at blodtrykket er meget højt i hele kroppen, også meget højt i de små blodkar inde bagerst de i øjet. Det høje blodtryk får nethinden til at give slip. Nethinden inde i øjet er det, vi opfanger lys med, og katten opfanger lys med, og så får katten det, der hedder en nethindeløsning. Det betyder, at nerverne, der opfanger lyset, pludselig dør ud og ikke har nogen kontakt til underlaget. Og så tror øjet, så at sige, eller navne, tror, at der er blevet mørkt, fordi nerverne ikke længere opfanger lys. Og så lukker pupillen op, lidt ligesom den vil gøre, når der er mørkt i et lokale. Det er en ret alvorlig ting, og man kan ikke hos katte få den nethinde til at sidde fast igen, og derfor betyder det ofte, at det øje er ødelagt så kan man sige, så kunne katten måske godt se med det andet øje, og det er jo selvfølgelig godt nok, og katte kan faktisk fint klare sig med et øje, hvis vi hjælper dem en lille, en lille smule. Men det, der er nok så vigtigt, det er, at det høje blodtryk skal håndteres. Og det kommer i mange tilfælde, næsten de fleste tilfælde, af et forhøjet niveau af stofskiftehormoner. Så der er ligesom flere ting i gang her, i de her katte, som pludselig viser det her som det første symptom. Vi ved, at hos mennesker, der giver højt blodtryk øh, dårlig øh, livskvalitet, det kan give meget stærk hovedpine, og nogle katte opfører sig faktisk som om, at de har hovedpine, og de har det rigtig skidt, nogle af de her katte. Og de udbalancer, der kan være i kroppen, kan også påvirke både nyrefunktionen og leverfunktionen og meget andet. Så når man ser den her slags hos ældre katte, så er det vigtigt at få kørt en blodprøve hos en dyrlæge, der ved, hvad dyrlægen foretager sig. Der skal også kontrolleres hormoner og eventuelt nogle andre værdier. Blodtrykket skal tilbage på plads, og man skal vurdere, om hvor meget kroppen har taget skade af det her undervejs. Men det betyder stadigvæk ikke, at det øje, som, hvor pupillen er blevet stor, kommer til at se igen. Men så desværre er det ofte en ret alvorlig ting, og man skal reagere ret hurtigt. Ikke fordi, som sagt, øjet kan ikke reddes, men de her katte, de har det rigtig skidt, og derfor anbefaler jeg ikke, at man trækker den særlig langt, før at man tager en beslutning om, hvad der skal ske. Der findes andre diagnoser, som kan gøre, at katte pludselig får meget forskellige pupilstørrelser, og der findes noget, der hedder Horners som øh, er mindre alvorligt, der kan også være en regnbue hende betændelse. Det er en betændelse inde i øjet. De kan også behandles i mange tilfælde, men man skal ligesom vide, hvad man har med at gøre, og behandlingen skal sættes i gang rigtig hurtigt.